Og det her så er Mathias, sammen med min gode ven Oliver. Vi skal så vise en god boksekamp. Vi ved ikke rigtig, hvem der vinder. Det bliver lidt hårdt smash. Og værsgo. Ja, og det var altså du mener, at det var omvendt. Du er sådan herovre hos mig og alt det der. Nå, ja. Og lad os se at starte mine ting. Lad os se, om det virker. Hvem vinder der? Ups. Ups. Så 3, 2, vent. 3, 2. Oh my. Det er tydeligt, hvem vinderne er. Det kalder jeg fandme en vinder. Prøv lige at se. Hans allerførst smadrer han ham sådan der. Så sparker han ham sådan der. De andre nåede ikke engang at gøre deres angreb. Hvor sygt. Og se, så griber han fat i halsen på ham og krydder ham af helvede til. Det kalder jeg en vinder. Det skal der bare. Ja, vinderne er ham her, mormusen af. Skal se den. Jeg ved ikke, om jeg har taget den over. Det kan jeg ikke engang huske. Og det er vildt. Så nu er tid til at se den i slow motion. Se, hvor han drejer. Shit, mand, han blev slået lige i nosseren. Og så er en, der bliver sparket lige i ryggen. Og hele vejen ned ad benet. Og han flyver videre. Nu. Og der laver en lige baglæns backflip. Og griber fat i halsen på ham. Tyrer ham ned i jorden. Og kaster ham videre. Og glider hen ad gulvet. Fedt. Det var så bare min. Ja, det her det er bare sådan lige en lille show video, hvor jeg viser en animation. Og pause. Nej, ikke pause. Det her var alt for videoen i dag. Hej hej. Skal du også sige noget? Goodbye, Ro. Okay.